Velkommen tilbage. Ja. I dag skal det handle lidt om bæredygtighed i forhold til vores lille husbyggeri her. Fordi der er mange, som faktisk ikke helt forstår, hvad det er, der gør, at vi synes, vi kan tillade os at sige, at vi bygger bæredygtigt. Vi har sagt det før, det er ikke en konkurrence om at være mest bæredygtig, men det er tværtimod et spørgsmål om at tage nogle gode valg, før man begynder at gøre sig nogle overvejelser, fordi måske er der noget, der er lige så godt, hvis ikke bedre og bæredygtigt, end de traditionelle ting, man ellers måske ville vælge. Og hvilke måder er vi så bæredygtige på, det tror jeg, vi vil prøve at gennemgå for jer. Det første punkt er bevarelse af miljøet. Vi faldt jo for en naturgrund, og vi skal helst blive ved med at være en naturgrund. Jeg kan godt finde på at blæse nogle pinde i, så når den blæser hårdt. Okay. Ja. Så det gør vi rigtig meget for at beholde det derude. Selvom det er skidesvært, når der skal være store maskiner. Ja. Vi vil sætte bånd op, så de ikke fælder de træer der. Ligesom derfor er vi faldet på grunden. Så det ved at være en katastrofe, hvis de fælder dem. Og vi har allerede nu nogle søde naboer til at hjælpe. Ja. Vores hus det kommer til at ligge 50 mm over. Vi vil rigtig gerne bevare den skovbund, som vi er så heldige at have rundt omkring huset. Omvendt så ved vi også godt, at der skal bygges et hus, og der skal store maskiner ind, så vi kan ikke undgå, at det bliver sådan lidt mudderpølsagtigt og smattet det første stykke tid. Og de træer, vi har fældet dem, håber vi på, at vi kan plante i form af nye træer, yeah, når huset engang er færdigt. Så er vi nået til punkt nummer 2, som er bæredygtige materialer. Nemo, gå ud! Undskyld, der er lige en hund, der larmer. Nemo, gå lige ud i kassen. Godt skynde dig lidt. Gamle hund. Og der har vi jo fået stå med ombord. Det tror jeg ikke er gået nogens næse forbi efterhånden. For nogle uger siden fik vi også lov til at komme ud og se Stos materialer og mærke dem. Og altså, det er virkelig bare virkelig kvalitet. Det har jeg også gjort. Nu er vi blevet præsenteret for nogle muligheder og produkter, som er bæredygtige. Hele den nørdede del omkring Sto og hvad de gør af overvejelser i forhold til miljøet og bæredygtighed, den samler vi lige sammen til et stort indlæg. Det er lidt komplekst, og vi vil rigtig gerne fortælle jer mere om det, så det kommer senere. Men for os er det et kæmpe plus i vores bog, at man som virksomhed tænker over de sådan nogle helt basale ting, som for eksempel have de rigtige dokumentationer og være godkendt inden for nogle specifikke områder. Punkt nummer 3. Det er selvfølgelig genbrug. Ja. Genbrug, genbrug, genbrug. Når man vælger genbrugsmaterialer, så tænker jeg i hvert fald, at man godt kan sige, at man tager nogle bæredygtige valg. Og det gør man jo, fordi man allerede vælger nogle ting, der er produceret. Så i stedet for at få nye ting hele tiden, så kan man lige så godt bruge noget af alt det, som man er der. Redder det lige inden det ryger ned i container. Eksempelvis så har vi mega tidligt i processen været ude og hente karme og døre i en gammel lejlighed og 16 garderobeskab. Det er fedt. Og så har vi faktisk tegnet huset lidt efter, at de her ting, de skal kunne passe helt perfekt ind i huset. Ja, og derudover så har vi jo... Hvad så, lille rotte? Ja, vi har fået et marsvin, og det larmer lidt. Det er den, der siger... Han er sød. Han hedder Plet. Eller Biver. Hej, lille Plet. Vil du over til mig lidt? Og derudover så har vi været ude og hente et køkken i Birkerød. Ja. Og til dem, der ikke ved, hvor Birkerød ligger, så kan jeg sige, at det ligger cirka 5-10 km fra Farum, hvor vi jo boede i nybyggerhuset. Og vi skulle selvfølgelig have noget af Farum med til Jylland, så derfor så valgte vi at pille det her gamle, gamle køkken ned. Som er arkitekttegnet og snedkerlavet. Af Jørn Rasmussen. Jørn Rasmussen, jeg ved ikke, hvem det er. Han har lavet en kontorstol, Kevi-stolen. Ja, men det her var en super fin... og hyggelig historie. Og det køkken, det er vi i fuld gang med at renovere og bygge om.
sådan at vi kan få det ind i vores drømmehus. Selve køkkenmodulerne bygger Michael selv. High five for det. Og så genbruger vi altså lågerne. Og lige en sjov bonusinfo. Banken er ikke særlig glad for, at man vælger genbrugsløsninger. Nej. I sådan et nyt hus. Det har altså været lidt besværligt for os. Fordi når man skal lave sådan et nybyg, så skal man komme med sådan en anslået pris på huset. Og man skal notere alle ting ned, f.eks. hvor køkkenet er fra, hvad det er værd osv. Og det er bare svært at vurdere ved et køkken, man måske har hentet gratis, som måske ligner noget, der i virkeligheden bare skulle smides ud. Hvad kan det blive værd, når vi to gør noget ved det? Det skal helst blive mere værd, men jeg kan godt forstå, at banken og ejendomsmægleren synes, det er lidt svært at vurdere på forhånd. Nu har vi nævnt et par punkter, som gør, at vi har ro i maverne og føler, at vi godt kan forsvare vores byggeri. Men der er faktisk også nogle ting, som vi ikke er nået i mål med, som var lidt sådan, hvad skal man sige, drømmescenarier. Det første, vi prøvede at få i hus, det var et system, der hedder Orbital Systems, hvor den genbruger 90% af vandet i bruseren. Men jeg tror, vores byggeri var måske lige et år for tidligt, for de var ikke helt klar til at, at levere det til privat endnu. En anden rigtig sjov ting, som vi havde på tegnebrættet, det var en regnvandstank, som opsamler regnvand, og så bruger den det til at skylle ud i toiletterne og til at vaske i vaskemaskiner. Man bruger det jo ikke til, man bruger kun til de her ting, som ikke har noget med fødevarer at gøre. Og tidspresset og hele ansøgningsprocessen, den har skræmt os lidt væk, så vi er faktisk gået lidt fra det. Men jeg tror, vi vil gerne have en til at stå og opsamle regnvand til f.eks. vanding af planter og andre. Måske endda til at vaske bil med. Det vil jo være oplagt. Vi har jo mange vitrænger. Der er jo ikke kalk i det, så det er faktisk ret godt at vaske bil med. Så jeg tror faktisk, vi vil prøve at se, om vi kan få en regnvandstank bare i mindre, og så skal den ikke være koblet til huset, men bare som sådan en ekstern tank. Og så er der selvfølgelig også sådan noget som altid at vælge FSC-mærket 3, og det har vi gjort i forhold til beklædningen. Og jeg håber også måske, at vi kan finde noget gulv. Men når vi køber så meget brugt, så er det selvfølgelig svært at være helt 100 på, at det er FSC-mærket. Genbrug opvejer det måske en lille smule. Og når man bygger i dag, så skal man faktisk også have solceller, så det har vi selvfølgelig også. Selvom det er en skov, hvor der ikke rigtig kommer noget sol. Men vi har den, så det er jo godt. Hvis du har flere forslag til, hvad vi kan gøre af sjove, anderledes, måske normale ting for at få et mere bæredygtigt hus, så skriv det i en kommentar eller send en mail, for det kunne være ret fedt at få ens horisonter, hvad kalder man det? Udvidet. Udvidet en lille smule. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at vi kan vælge flere bæredygtige løsninger, men det, vi skal også være realistiske. Tusind tak, fordi I kiggede med i den her video, og følg med på bloggen, hvor vi også har tilknyttet et par billeder, og senere vil der så også komme lidt mere info omkring, hvad Sto helt konkret gør for at kunne få det der label af bæredygtighed. Men det kan I læse meget mere om senere, og husk at følge med på Instagram også. Yes. Vi går i gang om under 14 dage. Den kommer ud næste uge. Vi går i gang i næste uge. Bum. Vi går i gang inden længe. Vi starter inden længe på byggeriet. En gang til. Vi starter inden længe på byggeriet. Og vi glæder os til, at det bliver fedt. Det bliver bare nice. Og vi glæder os til, at I har lyst til at følge med. Ha' det godt så længe. Vi ses. Hej hej.